Du kan se det op. I dag der skal vi vise jer, hvordan man laver variansspredning for grupperede observationer og sådan noget. Så vi tager igen udgangspunkt i de her data. Og kopierer dem lige ind i Inspire. Så står lidt rodet. Det ser fandme godt ud. Jeg tror det sker. Så det man gør med observationer, det er, at når man har et interval af observationer, så er man nødt til at vælge en værdi, som gælder det, og der tager man så den midterste værdi. Så hvis det er lige tal, så er det et tal, som man vælger. Her er det jo 0 til 10, så det er 5 og 15 og så videre, 25. Og hvis det havde været et ulige tal, så er det ja, så det gennemsnit af de to midterste. I allerførste sæson, så var der ham der drengen, der faldt ud af tårnet, blev du skubbet ned. Ja, det flotter vi. Hvorfor skulle jeg kunne huske det, altså? Fordi hun oplever det. Sådan her. Det er så vores observationer. Og så regner vi lige frekvensen. Eller først skriver vi lige hyppigheden. Hyppigkeit. Nej. Jeg har lige tænkt, at kite betyder brage på engelsk. I'm gonna go out and fly with my cat. And we have to watch out, don't blow away with the wind. Så vi har set en film, der hedder Juno i engelsk. Den er sådan lidt... Nå, I gang med at filme lige nu. Hvor var han lavet? Hvad er det her oppe i top? Nå, bare... Jeg hader sådan nogle cliché teenage film. Den der Juno, den var sgu cute. Ej, det var faktisk overraskende sjov. Overraskende sjov, men det betyder ikke, at det er god. Jeg har forventet til det værste. Jeg har hørt, at det skulle være sådan meget, altså Killer Juno er meget ironisk, og jeg synes bare, jeg synes, det kunne have været værre, ikke? Men det er stadig virkelig kedeligt. Og det her er jo så vores frekvens. Nej, ikke når det er sådan en teenage kaos. Det bliver bare sådan. Det er det bedste, man kan gøre. Altså, helt objektivt set er det vel en god film. Det er en sjov karakter, Juno. Middelværdien er jo lige med observation gange frekvens, så det gør vi. Sum. Ja, hun virker som lille djævel. Men sum af det her. Som om hun vil skyde en ned. Altså hun virker overdrevet teenage-agtig. Altså, ja, det er jo selvfølgelig ikke stereotyp. Det er jo endnu værre, altså det er bare endnu værre det der stereotyp, fordi det er jo ikke sådan unge opfører sig i alle situationer. Det er sådan de opfører sig med deres venner og sådan noget der. Ja, men de er jo, hvad hedder det? Og så har vi middelværdien, altså... Det er jo hende, der er jo, hun er unik, ikke? Altså... Sådan 10-16 den er altså 41,2. Det er så år. Det er rigtigt nok, altså jeg tror ikke... Hun ved ingenting. Også om graviditet og sådan noget, det er lidt mystisk. Hun virker så det. Hun er lidt holdnagtig på den måde, lidt childish. Og så skal vi så finde ud af... Så skal vi så have varians til spredning, og formlen for varians, det er jo gennemsnittet af observationerne i anden minus gennemsnittet i anden. Så først laver vi lige... ja, det er jo så sum af observationerne, som vi havde fra før i anden gange frekvens. Og så minus det her, som vi havde fra før. Du kan også bare definere om fordi så... Ja. I anden. Og det her så er vores variant. Vi kan lige skrive det. Og spredningen, den er så lige med... For der er du kan også bare sige SQRT. Nå, okay. Nu får jeg nok problemer. Ja. Så spredning er lige med 23. Og sådan er det. Og hej hej. Ja, det er næsten.